Mourinhos forsvar har sejlet i de første kampe i Premier League. Nu skal de på hjemmebane have besøg af Crystal Palace, og vi skal spille lidt på kampen. Mikkel, lad os begynde hos dig. Chelsea mod Crystal Palace. Svær start for Chelsea den her sæson. Ja, de har problemer defensivt. Jeg tror, de gør rigtig meget for at holde clean sheets nu. Mourinho han går tilbage til sin basic, hvor det er at holde modstanderen fra at score. Men Crystal Palace er gode offensive spillere. Jeg vil spille på noget i den anden ende. Jeg synes, Costa fik nyt liv af, og Pedro han kommer ind på holdet lige pludselig. Han er ellers Costa koncentreret sig om at slås de sidste par måneder. Så jeg vil spille forsigtigt 50 kroner på Costa som målscorer. Ja, selvom du siger, at der nok bliver trænet på forsvaret og den defensive struktur hos Chelsea, så tror jeg altså, begge hold formår at score i kampen. Jeg har sådan lidt fidus til, at det ikke helt sidder i alle 90 minutter, og som du siger, Palace, de har faktisk været rigtig gode i starten af sæsonen. Så begge hold til at score, måske lidt forsigtigt spil på en 30 kroner. Mm. Ja, men jeg er i samme boldgade. John Terry, han er jo i gang med at forlænge sin karriere. Han har været en gammel mand, så du ser, han nu er en spæde i den her kamp. Han har tilsyneladende vedtaget, at han kun vil arbejde deltid fremover. Jeg havde held med det i sidste uge med at spille mod Chelsea, så jeg gør præcis det samme den her gang. Jeg synes, at oddset på 1,85 er yderst attraktivt. Jeg skal bare have Crystal Palace til at score en enkelt gang, og det smider vi en 100 kroner på. Buden her for os, hvor der er sådan lidt blandet tiltro, selvom det er lykkedes Mourinho at få styr på sit forsvar, når Chelsea har besøg af Crystal Palace.